Aften, det er den 24. december, og prøv at se bag ved mig. Er der en støvsuger? Altid en støvsuger i vores hus. Men juletræet er der. Og Claus har dækket det fineste julebord. Og prøv at se, han kommer listen her. Hej. Hej. Velbekomme. Ja, velkommen til. Velbekomme, skulle jeg sige. Velbekomme til. Ja, velbekomme til. Vi har en masse mad i gang her. Skal I bare se. Hvad vi skal have i dag, skal I bare se, hvad vi skal have. Der er to gange ænder, og så er der Gulli Gustav, og det ser godt nok beskidt ud den år. Det er den også. Vi fik også stegt flæsk og persillesovs for den dag. Men Gulli Gustav, Rippenstein er klar. Vi har to ænder her, og så har vi faktisk alt muligt klar. Vi har risalvejen klar, vi har sovsen klar, vi har det hjemmelavede konfekt, der står det arbejde klar. Og det købte konfekt også. Og det bliver så fint. Og ved du hvad, de sidder simpelthen inde i stuen. Skal I bare se. Ved du hvad, jeg kan faktisk hjælpe noget af det vigtigste her. Skal vi se. Det er den her. Vi skal altså lige have noget koldt vand. Der er jo en eller anden, der gerne skulle kunne vinde den, der manden gav. Jeg kan lige løbe, mens jeg går ind og viser jer, hvad der er inde i stuen. Skal I bare se. Ja. Mandengaven 2020. Det er slet ikke dårligt. Og se, hvem der sidder her. Der siger La Familia. Og der er de bare klar. Venter bare på mig. Jeg synes, vi skal vente til lidt senere med at spille det her dumme spørgsmål. Ja, vi gider ikke lige nu, vel? Vi venter. Jo! Vi venter til i aften. Det er gaverne, vi skal have i aften. Skal vi også have gaver i aften? Men altså. Men jeg mangler simpelthen bare lige det vigtigste. At få smuttet en mand her. Hvad med hjemme hos jer? Er det sådan, at der er mandler både til den ene og den anden, eller slås I om det, som tager blodet sprøjter til sidst? Sådan er det altså her. Vi slås om den der mandel. Og man får den ikke bare, fordi man er lille. Det er kamp til stregen. Nå, vi ses senere. Glædelig jul! Ja. Hvem har den? Jeg har to. Harpe. Den har jeg. Harpe. Det hedder en harpe. Det er så fint. Ej, jeg vinder. Jeg kan mærke, jeg vinder. Jeg vinder hele den der bunke gaver. Jeg kan mærke det. Konfekt. Men bare som du skulle have taget de der brikker fra, hvor man ikke bruger de der plader. Okay. Ej. Det går, altså Agnes, hvordan går det for dig? Amen, for jeg har to. Ej, du har to damer. Mm. Og du har en. Ja. En julegris. Det er dig, Agnes, der er julegrisen. En babynisse. Ej, jeg vil så have også to. Agnes. Der er jeg. Nej, mor. Jeg har nummer 24-tallet. Og det er ej, den 24. dag. Tror du, det er sjovt? Det tror du, det er derfor. En mandelgave. Hvordan kan du vide, det er en mandelgave? En mandelgave fra en fra Køge, ja. Der med dit bræt derovre. Og i uge til ned ad bankospilleren. Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes, vi er herregode, mand. Knaskær. Knaskær? Ja, mig. Har du knaskær? Jeg tror, ej, Dagmar, altså du vinder, du gør. Har du snart en række? Jeg tror, du vinder. Nej, hun har på tre forskellige. Ja. Og der er ingen af dem slår dig sådan sammen med en. Der er ingen, der sidder sammen på en lille. Jamen, der er ingen, der har tre lige nu. Er der ikke? Nej, det er det faktisk ikke. Slikstokke. Så har du den første. Ja, har du ikke snart en række? En god beskrivelse. De her to. De her to. Den her ikke. Den har væver. Ej, Mia, nu har du bare en. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg tror, at Claus er... Trummer. Trumme. Trumme. Vera. Trumme. Trumme. Så er der en lille. Nu har du... Vera, har du ikke en, en på tværs? Jo, hun har det. Det har hun da. Det har du da, Vera. Du har da en række på skrå. Så må du vælge en gave.
Men man må ikke åbne den endnu. Må man ikke åbne gaven endnu? Eller hvad? Nej, spiller vi også med det? Du må åbne den, når vi er færdige. Ej, det er jo helt... Altså, jeg vil bare lige sige, for the record, det er usædvanligt tålmodige, I to, I er blevet... Hvad tyder? Jeg vil bare sige, at I er blevet usædvanligt tålmodige, efter I har fået små søskende. Så nu skal der rafles, og der skal spilles, og der er tid på, og vi lægger 19 minutter oveni, og det var noget andet, da I selv sad der. Åh, det var en god en, den der, Vera. Den gad jeg godt have. Den er vil jeg have. Ja, så nu når man vinder, ikke, så sender man jo alle gaverne skråt over for den, man sidder sammen med. Mor, må du så ikke med? Jamen, jeg er overhovedet ikke med, altså. Hvad fik jeg? Jeg fik en engel. Ja, selvfølgelig fik jeg en engel. Den anden engel. Den vil jeg gerne have. Ja, det er ikke en rigtig engel. Det er ikke den rigtige engel. Vil jeg gerne prøve at trække? Nej, du er snart min tur til at trække. Nej. En kaktus? En kaktus? Nej, en kaktus. Agnes har sådan en anden række. Ej, Dagmar, det er jo helt vildt, mand, som du vinder. Hun har stadig ikke nogen række. Nej, det er meget sjovt, ikke? Hun starter... Hun... Nej, det er det ikke. Hvad gør vi nu, når alle de er blevet fyldt på pladen? En kirke? Jeg har ingen kirke. Dagmar, sindssygt, mand. Jeg tror nærmest ikke, at han nogensinde har set en plade sådan der. Jeg mangler kun tre. Ja, men den næste, du får, så får du to, tre på række. Så siger jeg bingo, når jeg er færdig. Ja, det skal du bare gøre. Bingo, bango. Har jeg? Jeg ved ikke, at jeg bliver ved. Jeg tager vin fra. Jeg tager simpelthen den. Ej, hvor sjovt. Prøv at se, mor. Det er din plade, den her. Tak, den uden brækken. Agnes har taget fusen på sin far. Nej. Så er det Dagmar. Du har to rækker nu, mand. Så er det så to gaver. Skal vente den op? Jeg det er fordi, hun har to rækker. Så vil du bare tage to fra toppen? Nej, hun kan da ikke. Hun er et barn. Jeg kan ikke tage noget der. Selvfølgelig kan hun da ikke tage to fra toppen. Vi skal lige passe på den der. Posen er altså blevet rystet. Du har ikke to rækker. Og den her. Der er en af gaverne. Så lægger du dem bagved dig. En af gaverne, der står voksen på, det er fordi, det er til voksne. Dermed kan du ikke sætte dig rigtigt ned? Står der ikke voksen på den her? Nej, det gør jeg ikke. Der skal jo sørge for, at nogle voksne får nogle brækker snart, ikke også? Kan du sætte dig ned? Sæt dig lige rigtigt ned i stolen. Det må man senere. Ej, jeg er glad. Jeg har fået to. Ej, og Nisse. Så er det så en mere, ikke? Jo, så er det en gave mere. Jeg mangler min ene tilbage, så. Ja, så er du pladen fuld. Så siger jeg bingo. God jul. God jul. Hvordan har jeg? Den hedder Bertram. Jeg ved ikke, hvad han har det over. Ej, men, altså helt ærligt, er I sikre på, at I ikke har taget først brækker fra? Og hvis du har lavet et eller andet. Nej, det har jeg ikke. Og hvis du fupper din far, du gør? Nej. Jo. Det har du sikkert. Nå, den har du. Far? Ja, du har fuppet ham. Tak. Vi skal vi få Agnes på? Ja, vi kan få Agnes til at trække nogle brækker, ja. En mus. Det har jeg. En mus. Så har du en række, lille skat. Så kan du da... Jeg har lige haft en række. Ja, ja. Så må du tage en gave, når du har en række. Gavle? Skal du tage en gavle? Jeg vil gerne bede om... Den her. Ja, den er til voksne. Den er til mere voksne end hende. Du ved ikke, hvad det er. Voksen, den er blevet taget. Nej, lige her til. Så? Det er den ene, der har nogle flag. Nej, ingen flag. Har du taget den anden? Prøv at trække en adventskrans. Til julemanden. Hver? Hver til julemanden. Så har du to rækker. Du kan tage to gaver. Jeg tager to gaver. Hvor er den ene række, hun havde på? Det er det ikke til en voksen? Nej. Er det til en voksen? Nej. Så må du sætte de to. Tag de to. Hvor har du... Nå, men hun må hun ikke selv om, hvad hun må tage? Nej, ikke til en voksen. Hvor må man selv have? Jeg synes, det er en lille smule hårdt. Jamen, du skal ikke sidde og kvæse på dem. Har du taget to gaver? Et lys? En lanterne? Det var mig? Ja. Åh, tak. Nu har jeg snart en række. Ja, og snart mig to. Sådan en. Ja. Hvad er det? Det er sådan en lille. Nå, en strømpe. Strømpe? Strømpe? Den er mere. En strømpe. Så har vi en række igen. En til række.
Så må tænke mere. Tag på stribe. Yes! Er det han til børn? Ja. Men jeg har... Jeg tror, jeg så har... Der er kun én til voksen på den der. Jeg mangler én tilbage. Så er der en postrygsæk, eller hvad det hedder. Ja. Ja, det har jeg. Ja. Agnes, hvordan kan det være, at du lige pludselig får alle fars gaver? Det ved jeg ikke. Der er I fupper helt vildt derovre på kanten, ikke? Jeg skal jo to bare. Jeg kan ikke spille noget at snyde med. Ja, det sidder her. Den er god, den er. To you, mamma, mommy. Det er den, jeg har fire gaver. Er det rigtigt? Hvorfor har du så mange gaver? Når du kan spise. Slik, det er sikkert. Nej, hvor fedt. Jeg skal begynde at skrabe med julekalender. Gud, ja, Claus. En gås til dig. Eller er, eller sådan. Det er en gås. En god, en videre en gås. Sådan, Bertie. Og Bertram, du mangler også en. Jeg mangler også en. Jeg mangler to. Hvordan kan du få fem gaver på en glæde? Det kan man sagtens. 1, 2, 3, 4, 5. Masser. Masser af rækker, ikke? Der er masser af rækker, masser af rækker, masser af gaver. Sådan en. Må jeg se? En nytårshat. En kælk. Kælk, må jeg se? Den har jeg selv. Ja, den har du selv. Kælk. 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 Du mangler også kun én. Ej. Hvad er det for nogle brikker, du hiver? Hvad er det for nogle brikker, altså? En fugl. Nej. En fugl. Du er helt vildt god, Agnes, til at tage dem, der ikke er med. Jeg synes altså helt seriøst, at det er mig. Den har jeg. Jeg synes, oj, jeg har en række. Så tog jeg lige en gave. Da, da, da. Det er min første gave. Jeg har julesæk. Jeg har bare det er også mig. Ej, så skal jeg have den der. Nej, jeg skal da have den der til voksne. Nej, det tror jeg ikke. Der er ingen om til den. Sådan en. Den er mor. Med dårlig slik. Nej, det er en lave. Der er to mere. Anna har en lavelampe. Så har jeg to rækker. Ej, jeg behøver ikke flere gaver. Det er okay. Anna har en lavelampe derhjemme. Ej, hvor er det fedt. Og så tager jeg. Hold da op, og Agnes graver gaver sammen herovre. Hun bunker gaver sammen. Og prøv at se, hun sidder på dem, fordi hun tænker, at lige om lidt, så skal vi slås om dem. Men jeg tror, at vi er måske blevet enige om, at det skal vi ikke over. Nej, far. Hold da fældig. Ej. Jamen, hvad som? Er det Claus, okay. Må gerne tage? Hold mig med i to gaver her. Ej, jeg synes ikke, at jeg gider at sidde og tage gaver her. Det skal du. Du kan godt tage dagmer. Nej, stop! Tag voksen gaver. Ej, dagmer. Ej, stop på dagmer. Ej, Dagmar. Dagmar, der er ikke nogen, der tager dine gaver. Du har ikke humor. Dagmar, det er bare for sjov. Hallo? Jeg blev bare bange. Ej, du har 20 gaver. Slap af, Dagmar. Hallo? Prøv lige at høre. Jeg tror altså også, tiden er gået. Det tror jeg da godt nok, tiden er der. Rolig, Dagmar. Prøv at se, det er store børn. Der er ikke nogen, der kunne finde på at tage de små børns gaver. De tager da kun mors. Dagmar. Kunne du godt finde på det? Nu! Pas på glasene! Jeg fik dem her. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Nå, tror du det? Det må man jo ikke. Man må ikke gætte. En kalender til! Åh, en kalender! Hallo, Agnes. Jeg har fået en kalender! En julemandskalender! Ej, du fik nogle dejlige halskæder, Bertram. Ja, ja. Jamen, det er jo nice. Og du fik en dejlig juleøl. En bajer. En bajer. Jo, som vi tog tilbage, fordi du havde bare sat den ind i køleskabet. Ej, Agnes. Ej. Du har fået hulestikker. Ej. Og ja, en lakridsstang. Nej, prøv lige at se. Ej, jeg har fået mest nederen gave. Hvem har købt det? Hvem har købt det?
Hvem har købt den mest nederen gave i verden, og så får jeg den? Popcorn? Nej, det vil jeg gerne have. Ej. Det vil du gerne få. Fik du en udgravelse? Ej, hvor er det sejt, mand. Her. Ej, hvor er det fedt, mand. Sødt, Agnes. Nej, se. Alle mine yndlingsting. Sådan nogle sure dæmser. Nej, det vil jeg ikke, men du må gerne få mine. Der er nogen, der har brækket ikke nogen steder. Nej. Prøv lige at se. Ej, hvor var du heldig. Det, samme, det kan være, du skal bytte med Dagmar om et eller andet, så. Du skal få det. Ej, var du sød. Har du taget 4.013? Ej, tak, Mia. Ej, hvor du sød. Prøv lige at høre. Jeg synes, at vi skal ønske glædelig jul derude, og så... Vi ønsker glædelig jul, ja. Hvad så sidder I der med hver jeres udgravningssæt? Ej. Ej, det er så fedt der. Jeg vil også have sådan, jeg fik ikke sådan ud. Ej, så dejligt, mand. Ej, det er creme. Det kan være, jeg tror, du skal bytte med Agnes. Måske til et eller andet. Jeg tror, at du har taget en af de der voksengaver. Sig mig engang, er der kamp om de der gammeldags UFO'er der? Ja. Det er også klasse. Vera, jeg tror ikke, du skal pille den der af lige nu. Vil jeg prøve at se, du kan få lov? Vil du have slik i på? Så får du slik den. Nå nej, det er godt nok sur røv. Vil du putte creme på den her chokolade, slik den? Du skal ikke være skæse hårdt, så der Ja, det kan jeg godt forstå, ved at du skal bare ikke bytte det væk fra en snollet. En snollet slikpind. Nej, tre. Tre, sig tre, ved jeg. Vil jeg bare sige tre? Nej. Tre slikpind og UFO'erne. Du skal sige, du vil have UFO'erne. Nej. Åh, Gud. Nå. Nu, jeg kom fra, at jeg synes, vi skulle sige glædelig jul. Prøv at høre. Jeg vil gerne bytte den her ud til nogen. Vil du gerne? Du kan give den til nogen. Jeg er ikke sikker på, at der er Bassam vil sætte pris på det. Okay. Ja, ja, du må. Helt ærligt. Prøv lige at, kan vi ikke bare sige glædelig jul til folk, der kigger med? Glædelig jul. Glædelig jul. Ja, jeg sagde, jeg gerne måtte. Og så kommer din far og prøver at overrule det. Dagmar, glædelig jul. Og du holdt op med at tude, det var godt. Vi kan godt hente en lighter. En lighter? Ja. Til hvad? Vi skal tage det deres eget lys. Så... Nå. Er det sådan et? Nej, hvad? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan noget plads. Jamen, Bassam, hvad er det, du laver? Har du slet ikke forstand på sådan nogle halskæder der? Ej. Jeg er sikker på, at du ikke vil have den. Prøv lige at høre nu. Nu har vi en sæk til gavepapir. Nu har vi en sæk til plastik. Hvad med metal? Vi skal... Hvem siger, at jeg gerne vil få den? Hun er så sød. Ja, det er hun. Hvad er du givet ved? Jeg kan godt give den her. Åh, det er sødt. Det er et godt bytte. Mm. Var det en god fest? Yeah. Er det en god creme? Var det en god fest? Hedde det ikke en pakkeleg, eller en god leg, så? Ja, det var godt. Julen er ikke slut. Ej, den er lige startet. Det var den jul. Hej, hej. Nej, det var julegaven. Ej, det er mega godt, at de små piger, de fik. Hvad hedder legetøj i pakkelejen? Det kan vi finde ud af. Det kan vi ikke finde ud af, så. Jeg tror, at det er det, vi kan. Ej, det tror jeg da. Det er ikke engang skilt ved. Ej, hvor er det sjovt. Det er alt i kort. Kom, Bassam. Ja. Vi sidder og samler. Oh. Ja, vi sidder ligesom lige og samler, ikke også? Ligesom. Ikke sidder der pisse nu også. Vi er med i noget mega alvorligt. Er der ikke også en udgravningssæt i... Det gør man sådan her. Det er Bassams nøje. Nå, Bassam fik udgravningssættet. Okay, fedt. Okay. Har du selv købt det? Mor, vil du åbne? Super. Hvad er det? Det er sådan et spejl, elsker. Men vil du ikke åbne det, så jeg kan se det? Jo, jo. Ej, det kan jeg ikke lige, mens jeg sidder og filmer jo. Kan du holde den her? Sådan.
Jeg filmer den. Nej, du filmer. Du er god til det. Så. Det er to spejler. Ja. Ja, så fik I 5 point. Tak. Ej, gættede han det allerede med en hopring? Nej, ja. Det kan simpelthen ikke passe. Nå, men så. Jeg skal ikke bare sige, at de bare får 1 point. Fordi så okay, nu spiller vi gæt et legetøj. Så skal I så læse op for os. Så er det jo jeres tur nu, hvis I kan slippe det der byggeri lidt derovre. Okay, så har I fået 1 point. Jeg gider ikke det der med 5 point. Jamen, jeg har ikke kommet styr med vi tager deres. Bare 1 point for jer. Jeg gider ikke. Der er mange sværhedsgrader. Hvad er det der? Hvad er det? Du skal samle et billede. Puslespil. Vi gættede den også. Fuck, hvor er vi gode, hva'? Nej, I er mega gode. Nej, vi får et. Du kan jo ikke huske. Vi kan ikke huske det. Det er pointen. På den næste. Er det her til voksne? Ja, det er totalt til voksne. Sådan en udgangssæt der. Okay, på den næste står der. Detektiver bruger det ofte. Monokkel. Bare sådan en forholdsplads. Ja. Ej, hvor er de nederen, mand. Fuck, hvor er de gode, damer. Hvad siger du? De er gode. De er, gode, ja. Mega, de er alt for gode, også. Vi gider faktisk ikke være mod dem. Vi vil hellere være med dem. Nej, vi gider ikke. Så. Den er ofte fyldt med skovle og spande. Jeg tror, det er en sandkasse. Nej, det er det ikke. Hvad er det så? Det er en hula-hop-ring. Ej, prøv at se, hvordan man ser ud, når man lyver. Prøv at se, han ligner Pinocchio derovre. Kan I se det? Ja, han har lang næse. Det er for lang næse. Okay, den jeres, den hedder... Den ligner et menneske. Ja. En app. Den ligner et menneske. Jeg kommer med næste ledetråd. Ja, Barbie. Den har øjne, mund og hår. Dukke. Ja. Dukke. I skal ikke hjælpe dem. I er på mit hold. Nå. Giv op venner. Ej, hvor er I helt venner. Der var vi skide... Skide gode. Lige, du skal lytte efter. Det er bare heller med alene, så. Ja. Jeg troede da bare, at man bød ind, og så fik man et kort nu, når... Vi er imod hinanden, så skal du ikke. Nå, ja, men man kan så alle sammen være imod hinanden, så er der bare en, der læser op. Du skal kaste den til eller efter andre. Bolde? Nej. En frisbee? Frisbee? Det kan være. En fodbold? En stol? En stikbold? Der går net hul på den. Balloner? Ballon? Ja. Vandballon? Ja. Vandballon? Ja. Yes! Så har vi 3! Wee. En kriger eller ridder? Svær! Svær! Det får du af. Ej, Dagmar. Skal vi to være sammen? De er små og farverige. Perler? Perler? Ej, Claus, skal vi to være sammen? Nej. Det bruges til lejertransport. Cykler? Ild? Nej. Ild? Ild? Du skal holde balancen, når du står på det. Løbhjul! Skateboard! Ej, Bassam fik et point. Ej, hvor er I gode, mand. Nu har I så set altså de sværeste først, fordi det er alt for nemt, det her. Du skal bruge den, hvis du vil trylle. Ej. En tryllestav! Okay, den her, den sværeste, den nemmeste, den var meget sværere. Den er ofte sort og hvid. Men ja, en zebra? Zebra? Nej. Trylle? Man kan ikke trylle. Ja, men så vil man have gættet for en sikker. Det var mig, jeg sagde tryllestav først. Det var Dagmar, der vandt den. Dagmar, hun nejlede den der. Ja. Okay, jeg starter bare med det nemmeste, fordi det er jo bare sværere, har vi kunnet af. Ja. Måske skal den bruges før... Måske skal den pumpes, før den kan bruges. En cykel? Cykel? Nej. Cykel! Hoppebold? Hoppebold! Jeg har også en beholder til vand. Har den en beholder til vand? En vandpistol? Ja. Popgun. Ej, men jeg rocker det her. Den tager jeg. Du drejer den i hånden. Drejer den i hånden? Ja. Drejer hvad, Pernille? Hvad så, man ikke snart færdig med den? Læb på mad! Nej, fordi mor, man skal sidde og samle det op til flere gange, fordi du bliver nødt til at skille det sådan. Altså for hulen. Billig lort. Hvad er det for noget billig lort, der er nogen, der har købt til pakkelejen? Jeg spørger bare. Du drejer den i hånden. Drej den i hånden. Læb på mad, har jeg sagt. Eller læb på mad legetøj. Det ved jeg ikke. Men Bertram, er det ikke dig selv, der har købt gaven? Nej, det
Jeg samler det. Det er forslag. Du skal dreje den i hånden. Du kan lave tricks med, hvis den drejer. Levihjul! Jo-jo, ja. Jo-jo! Levihjul eller jo-jo? Hvad er det der? Det var Vera! Der er mig bare som der er mad. Ja. Jeg undrer, om de åbner der brosten, så de ikke kommer over i jul. Ej, de vil da selv åbne den, Magnus. De kommer ud. Ja, men de vil da selv åbne den. Det er det, der er det overhovedet, der er det sjove i det. Nej, nu. Nu er der aftensmad. Vera, kan du huske det der sodavand, vi købte i Japan? Skal ikke lægge den der? Hun måske sidde. Ja, hun blev lige lidt begejstret. Hvad? Prøv at se, hvordan I gør det der. Ja, ja, Vera. Hvad er det? Er vi klar? Er vi klar? Du går ud over det hele. Ja, rettet over det hele. Ja. Nej, det er så svært. Hvad smager din yoghurt til? Den smager af yoghurt, men... Great. Smager den ponytaste. Den sådan. Ja, det er det. Er den god? Ja. Jeg var under i den smager. Der var, jeg tror, du skal have hjælp, skal du ikke? Mm. Den skal have hjælp. Hvordan skal jeg flytte den og kæmpe i den? Skal jeg større? Men altså, nu er det ved at være julefreden, der sænker sig. Så skal du skal lige holde en serviet på. Fordi at den... Så trykker man bare herpå. Trykker man bare herovre på forkommet. Ja, Dammes kan da ikke. Med Dammes. Klink, så lægger du kuglen til at gå ind. Må se. Det bruger sådan været i ovnen dernede. Den kan jeg ikke. Må jeg se den? Yay! Ja, så kan du lige smage. Så er vi klar. Gaverne er fremme. Ej, det ser godt ud, hva'? Jeg tror, at der er... Og der er en til mig. Ole, er I klar? Har I vasket hænder? Ja, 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 ja. Arne er klar? Der kan alle sange i hovedet alligevel. Jamen, det er så fedt. Er det bedre nu? Ja, det var bedre. Skal vi gøre noget? Så jo, jeg skal da. Ej, farveblyanter! Wow! Oh. Nej, har I set lige, hvad det passer til? Det passer til min kjole. Må jeg åbne det? Ja, kan du sige tak? Tak. Ej, hvor var den fin. Prøv at se, den du har også øreringe. Ej, så smukt. Hey, hvorfor har jeg øreringe, når jeg ikke må? Nå, jamen, det er måske ikke nogen, der ikke er til huller. Sådan er der måske til høringen. Okay, det er det. Ej, det lyder fantastisk, Agnes. Til mig fra farmormor. Jep. Må jeg se, hvad der er? Den er fra dig og far. Er den fra dig? Nej, fra dig og far. Det lyder helt fantastisk. Nej. Det er jo. Jeg åbner dem her, der er fra far til at mute. Den er helt længe, den er næsten. Er det? Ja. Det er samme. Åh, det er mere akvinisk. Ej, hvor er det bare lækkert.